Mit navn er Christian Kjølhede. Jeg er kandidat til Europaparlamentet for Radikale Venstre. Jeg stiller op til Europaparlamentet for at ændre Europa. EU skal opprioritere forskning og uddannelse. EU skal investere mere i infrastruktur og grøn omstilling. Europa skal bindes bedre sammen. Der skal sættes gang i økonomien og bekæmpelsen af den høje arbejdsløshed. Særligt blandt de unge. Det skal gøres med investeringer i bedre infrastruktur, der ruster EU til fremtiden og binder EU tættere sammen. Der skal for eksempel investeres i et intelligent europæisk elnet, så energien anvendes bedre, og der skal ske en opgradering af det europæiske togskinnenet. Vi skal være mere konkurrencedygtige og klimavenlige. Uddannelse, forskning og Europas unge er altafgørende for vores fremtid. Derfor skal EU sætte markant flere penge af til forskning og innovation. Der skal fortsat være fokus på, at man i EU støtter at sende unge på udveksling, og der skal sikres flere praktikpladser til unge under uddannelse på projekter, som EU støtter. Landbrugsstøtten er EU's største udgift. Den gør priserne på fødevarer højere, og den er med til at fastholde ulande i fattigdom. Derfor skal landbrugsstøtten afvikles fuldstændig over næste budgetperiode, ved først at afskaffe al direkte landbrugsstøtte, samt investere i teknologier, der kan gøre landbrug mere økonomisk rentable og mere klima- og miljøvenlige. Europaparlamentsvalget handler ikke om for eller imod EU. Det handler ikke om de danske forbehold. Det handler om, hvilken politik der skal føres i Europaparlamentet. EU er vigtigt, fordi vi sammen træffer beslutninger, der påvirker din hverdag. EU skal være borgernes EU. Derfor er det vigtigt, at du stemmer til Europaparlamentsvalget den 25. maj 2014. Læs mere om mine mange mærkesager og følg min valgkamp på Facebook, Twitter, YouTube eller min hjemmeside. Jeg tror på EU. Gør du? Stem på mig til Europaparlamentsvalget.